Jeg kan lige starte med en lille disclaimer og en lille disclaimer og en undskyldning, fordi jeg troede faktisk, at jeg spillede mod real life spillere. Det er først senere, jeg finder ud af, at det er CPU'er. Jeg føler mig ellers som en gud, fordi jeg slår alle de her spillere, som jeg tror ikke er spillere, men det er bare CPU'en, jeg spiller mod. Jeg er en idiot. Tilgiv mig for at være fat svag. Sorry. Hey, what up boys, og velkommen til. Jeg er bagud 02. Gotta love that stuff, man. Men så her, out of nowhere, green release, Nash. Smider lige en 3, og så vi får en 3-2. Vi spiller sgu lidt 3 mod 3 her. Fordi det er bare hygge, Nash spiller godt forsvar. Ej, det er også godt spillet ham. Åben 2 og fuldstændig nemme point fra ham. Vi spiller mod en vaskeægte, virkelig spiller. Er det ikke sindssygt? Han fører 4-3. Han havde to sindssyge spillere, og så havde han en, der ikke rigtig kunne finde noget. Men okay, LeBron. Lidt shaky. Nash tager lige en 3. Og igen. Yikes, siger jeg bare. Altså Nash, han gør det jo grummen ved ham med træerne. Vi spiller LeBron James som vores forward. Okay. Ah, det er godt lavet. Jeg troede fandme, han ville. Ja. Og så spiller vi Kareem Abdul-Jabbar som vores center. Lækkert at LeBron James green release os der. Så også lækkert af mig. Altså, jeg skal også have noget rose. Er du sindssyg? Kareem Abdul-Jabbar, han er vores center. Big man deep. Det der, det må være så træls. Altså, what? Kæmpe foul, man. Han gør det ondt ved mig. Han havde hånden, altså elbow deep op i røven af mig. Gør et eller andet. Okay, vi får simpelthen ikke frikast, når der bliver fejlet, eller hvad? Altså, hvorfor ikke? Det var en dårlig træer, den der. Dårlig træer. Den skulle vi ikke have taget. Vi skal udnytte, at vi. Kareem, han er altså bare en vanvittig høj spiller. Han kan virkelig blokke ting. Rigtig lækkert der. Nash, det er sådan wide open træer. Det er alt for langt ude. Hvorfor gik jeg ikke tættere på det? Lige meget Nash, han er åbenbart. Altså, han er kommet i det der stadie, hvor han ikke kan miss. Så det kan vi jo godt lide. 11-4. Men intet er afgjort. Jeg har virkelig prøvet at være. Det er lækkert. Jeg spiller det også helt ridiculous næsten lige pt. Nash, lige lille fade. Ja, bankshot nemt. Altså, Jesus, han blev jo. Jeg ved ikke lige, hvor det her det kom fra. Jeg har prøvet det her, dengang jeg startede med at spille NBA 2K. Det kan selvfølgelig også være, at det var derfor, jeg fik så meget bank. Men jeg fik virkelig bank, dengang jeg startede med at spille NBA 2K. Jeg prøvede bare sådan med det samme at gå online i 3 mod 3. Jeg fik så mange tæv. Men det er som om. Altså, står jeg ind herude, jeg ved det. Og jeg bliver ved med at hænge på ham herude, for jeg ved, at han vil smide den ud til ham. Eller hvad? Han prøver simpelthen på Kareem Abdul-Jabbar. Jeg tror bare ikke helt, han har fattet af Kareem Abdul-Jabbar. Han er sådan verdens største spiller, og han blokker alt. Han kommer i nærheden. Ej, det er sindssygt. LeBron en 2'er, det var ikke meningen, men vi tager den. 15-4. Byfor. Satan. Hvad er det nu, man spiller? Man spiller til noget. Man spiller ikke tid, vel? Man spiller til et eller andet. Er det 21, man spiller til, måske? I do not know. Jeg ved i hvert fald bare, at vi er. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg plejer ikke. Altså, lige nu der ser det ud, som om jeg rent faktisk kan finde ud af at spille. Og det skræmmer mig lidt, fordi det plejer jeg altså ikke at kunne. Okay, ham der lod vi godt nok bare komme forbi. Han vil altså spille den lidt frækt. Han skulle bare have kørt, hvis du spørger mig. Han skulle virkelig bare have kørt. Okay, LeBron laver lige et par moves på ham. Den har den over til Nash. Og lidt sketchy træer. Nash har simpelthen også ramt så mange træer, at det er mere end fair, hvis nu at. LeBron kommer bagfra med blokket. Vanvittigt. Nash har sat så mange træer, at det er simpelthen helt fair, hvis nu at han brænder et par stykker. Jeg prøver at lave nogle post moves på ham der. Kareem, du skal ind. Yep, og så tager du bare lige det nemmeste skud i hele verden. Fy for helvede, Kareem, han er så vanvittig. Så vanvittigt. Okay, hvad siger vi så? 17-4. Okay, 17-4. Okay, nice spin move. Der er jeg godt nok sat. Der er sat. Det er jeg gerne indrømme. Der var jeg sat. Okay, fair nok. Nash. What's up with it? Put the moves bomb ind til Kareem. Han er ikke tæt nok på kurven. Lad os se, om han skyder. God gør ej. Jeg prøver sgu bare at se, om jeg kan presse den ind her. Som man siger. Ej, jeg er ikke glad for det. Nash får lige en open træer der. Han. Jeg kunne bare lige se hans dude. Han var slet ikke. Altså, han var slet ikke oppe i fjeset af Nash. Han stod bare sådan lidt og kiggede. Så tænker jeg, så er det bare quick release 3. Der er den der. Ja, prøv bare. Ja, så skal du spille den. Hvad så? Green. Verdens længste lemmede spiller. Altså, han har simpelthen så lange arm og ben. Det er ærgerligt, jeg ikke får rebounden, efter jeg faktisk fik blokket ham i første omgang. Men jeg kan ikke klage over noget som helst i hele verden, fordi der står 28. Er I fuldstændig sindssygt? Er I klar, hvor sindssygt det er 28? Vi skal lige smide den her ind til Kareem, for at lige få dumpet de her 2 point i. Easy. Kareem, du skal ind. Nej, vi lader bare Nash gøre det så. Vi lader bare Nash. Hvorfor ikke? 22-8, det her det er en nedslagtning. Altså, det er en nedsabling.
Fy for helvede. Jeg plejer aldrig at vende det her bedst. Men det må være efter, jeg har spillet lidt, så kan det sgu være det. Jeg begynder at gå lidt bedre. Ej, det kan selvfølgelig også være det, fordi jeg har rent faktisk fået nogle kort, der ikke sådan sutter max røv nu. Jeg har altså også virkelig meget at gøre med off-ball defense, at en spiller, de fatter noget, når ikke man har bolden. Altså, de spiller, man ikke styrer, de skal også være gode til sådan at stå rigtigt og spille godt for sig og sådan noget. Men rimelig big ass whooping her i den første kamp. Og det giver mig sådan, må jeg lige prøve at mærke. Ja, ja, det var faktisk Steve Nips, der var lige der. Det kan jeg mærke, det er rigtig lækkert. Nu kan vi åbne en eller anden vault, fordi vi fik et win. Hvad er der så her? Er der noget guf, eller hvad? Open that vault, please. Yes. I kan bruge det til en skid. Og der er en de der... Okay, der var en token, eller hvad? Det kan jeg da ikke lige bruge til så meget. Alright. Og så kører man ellers bare op ad. Og så får man sådan nogle ret sindssyge reward her til sidst. Okay, sygt nok, så man kan få nogle ret sindssyge ting. Så kører vi sgu igen. Kamp 2. Nå. Jeg vil våge at påstå, at det var ham her, det er jo den hold nu ferie. Altså, han ødelagde vores første modstander mentalt. Altså, fuldstændig. Steven Nash med træerne, det var så gagak, det han havde gang i. Det var virkelig ulækkert. Vi skal ind og have stoppet ham der. Ej, du står... Ej, det er lækkert spillet. Jeg skulle lige til at sige, du står omringet af tre spillere, der alle sammen er større end dig. Du kommer ikke til at få det der skud af, men helt rigtigt, så han, at der var en, der stod åben på træerne. Så ja. Yeah. Men vi har ham her. Han er altså også ret sindssyg. Så det er 5-3. Steve Nash i kamp 1, ikke også? Den måde, han satte træer på, det var fuldstændig ulækkert. Jeg skal dække ham der. Yep. Ah, det er godt lavet. Jeg troede ikke, han ville skyde der. Jeg troede, han ville drive. Okay, så bliver vi lige sat til base. 5-5. Alright, it's close. It's getting close. Ah, det er et lidt risky shot, men vi får green release igen. Altså, Nash. Stop nu med at gøre det ondt ved dem. Altså, er det anden game, Nash han bare kommer til at smadre igennem med? Jeg fik lige hånd på den. Kareem, han er der. Han spiller den tilbage nu. Yes, og så får han en åben træer. Men vi får rebounden, og han misser. Alt er godt. LeBron, jeg tror sgu bare, vi kører den ind med LeBron her. Yep. Ah! Kom nu lige. Det var satme ærgerligt. Okay, Kareem. Ja, en rebound her. Ej, det... Okay, den der, det var lidt skidt. Der troede jeg faktisk, vi fik bolden tilbage, men der får den skulle lige tippet i. Det er lidt noget pis. Jeg skulle lige tage nogen. Okay, det er en åben træer. Tak skal du have. Green release, perfect. Get out of here, boy. 11-7. Sindssygt. Okay, vi kører på her. Vi kører iskoldt på. Vi får sgu lige en hånd på den. Det er... det var absolut ikke meningen. Eller det var meningen, jeg ville spille. Det var ikke meningen, jeg ville skyde. Fordi jeg synes, det var lidt en sketchy træer. Jeg havde ham helt op i hovedet af mig, så jeg ville hellere have den ind til Kareem. Og få et lidt højere procent skud, et lidt mere easy peasy skud, og det fik jeg. Pas på med det der. Ikke dribble med bolden. Med to mennesker. Du får et åbent skud. Nej, det gør du ikke. Han snider mig. Godt lavet. Alright, vi er stadigvæk in the lead. Nash dribler. Så skal vi lige køre herovre. Vi kunne have taget en træer der. Vi var godt nok fuldstændig åben. Hvad så? Hvad gør vi her? Nå, ja, okay. Jeg tror, han forventer så meget træeren nu, at vi kan drive på ham. Altså, han står jo bare og forventer træeren. Han står og venter på, at han skal op og blok. Så jeg fik faktisk lyst. Jeg fik lov til bare at køre udenom ham. Fordi han står bare og venter på, at jeg laver træeren. Sæt mig tæt på Nash, han er op og blok der. Det er det, der er fedt. Det er det der, the mental mind games. Han står bare og venter på, at Nash han skyder træeren, fordi han er så vant til det. Så når jeg driver... Så han bare slet ikke klar på det. Oh my god, man. Han står bare og venter på træerne, så jeg dribler bare udenom ham og er fuldstændig ligeglad med ham. Okay. Men Kareem, hvordan kunne han ikke... Er Kareems arm blevet gennemsigtig eller et eller andet? Transparent blok, åbenbart. Okay, vi skal lige tage os sammen. Altså, der er ingenting, der afgjort endnu. Det der, det er en åben træer. Men jeg bliver nødt til at tage de træer her. De er helt åbne. Okay, heldigvis rammer jeg, men jeg vil virkelig også gerne ramme den, så jeg er sådan lidt, jeg tør næsten ikke skyde de træer der. Jeg vil hellere have nogle højere procent skud, der er lidt nemmere. Ja, kom bare. Okay, han skyder simpelthen der, sygt nok. Ja, så tror jeg sgu, at han bare tager den her ind. Driver den bare ind nu. Yep. Finger roll. 22-13, game nummer 2 nu. That's pretty sweet. Endnu et win. Så er vi her igen ved The Vault, og hvad så det er, så de der tre tokens igen, en token. Det er først, når vi kommer højere op, vi begynder at få de lidt mere noise rewards, indtil videre, så er det bare sådan noget ligegyldigt skrald her. Alrighty, game nummer 3. Yeah, boy. Yeah. Okay, den tager jeg altså, den der. Han, altså jeg har mere end en armslængde hen til ham, altså, så tager jeg den altså.
Nash, ikke også? Fy for helvede, en ulækker spiller. Han er virkelig... Han var Steph Curry lang tid før Steph Curry, han kom ind i NBA. Dengang der tog man ikke så mange 3-point. Skud, vanvittig blok. Okay, han får den sat med igen. Sindssygt, ellers så havde vi sgu lige en 3-0 situation der. Og jeg havde besiddelsen af bolden, men han fik den igen, hvilket var lidt træls. Kyrie Irving, han dækker mig nok meget aggressivt her. LeBron, lad os om han skyder. Vi kan ikke få ham til at hoppe. Kan vi få... Ah! Det var en foul, han prøvede at stjæle bolden, okay. Men Steve Nash, jeg sværger, han var Steph Curry, inden Steph Curry han kom ind i ligaen. Der var Nash bare vanvittig 3-point-skytte. Men man skød slet ikke så meget i NBA dengang, som man gør nu overhovedet. Man skød sådan det halve træer, hvis ikke mindre. Så Nash, han skød slet ikke så meget, men hvis han havde været omkring i den moderne liga, hvor man skyder så mange træer, så havde han været Steph Curry version 2, jeg sværger. Han er virkelig, han var sindssygt skytte. Virkelig sindssygt skytte. Altså jeg får... Ah, det var absolut ikke meningen, jeg ville skyde der, så det var godt, jeg lige nåede at spille den. Ja, yeah, tænker bare ind til Bron. Ej, det er godt forsvar. I står selvfølgelig også to omkring mig. Hvad så, Kareem, kan du sørge for? Yes, det er sindssygt. Ja, vi tager træerne her. Nej, det gør vi fandeme ikke. Det er sindssygt til gengæld. Det der, det var sindssygt spillet. Ja, jeg havde en contest af træer, han var oppe i hovedet af mig, så jeg havde ikke lyst til at tage den. Så får vi spillet LeBron mid-air, og så får han perfect green release træer på ham. Sindssygt. Jeg kommer ikke efter ham, gør det. Jeg kommer ikke efter ham. Det lød lidt gummelt. Jeg troede sgu, jeg fik stoppet ham der. Det gjorde jeg ikke. Nej. Det er sådan en åben træer. Jeg bliver nødt til at tage den. Og vi får en perfect green release, så alt er godt. Sygt nok. Sygt nok. De der perfect green releases der, det er så bare... Woo! Det er så lækkert, når det sker. Perfect green release træer. Er ikke noget, der føles bedre. Hvad så? Du har 10 sekunder nu, der skal til at ske et eller andet, boy. Jeg dækker altså ham herovre. Han kommer ikke ind med Tatum, det tror jeg simpelthen ikke. Han vil have den herovre. Ej, det er godt lavet. Åben toer der, midrange shot med Tatum. Perfect. Dope. Godt, god afslutning. Tæt kamp. Tæt kamp. Jeg kan så stadigvæk godt finde på at køre de der åbne træer der. Ah, den var ikke, den var dyb den der. Men Nash, jeg ved ærligt talt ikke hvad der sker. Det er som om Nash han bare cannot miss. Altså jeg vil så også sige de er åben, mine træer. Nej, satans mand. Det var heldigt at han ikke fik den der, fordi at kom altså, ej okay, nu bliver det også for. Ah, men nu Det var en fejl det der. Den skulle ikke have været så dyb overhovedet. Det var en kæmpe, altså det var en, jeg kunne mærke med det samme. Den var for dyb den der. Jeg skulle have været tættere på kurven, men det er som om Nash var. Han har ødelagt tre hold i streg nu. Ah, nu skal jeg passe på hvad jeg siger. Den her kamp, den er overhovedet ikke over. Overhovedet ikke over. Og de forventer træeren, så jeg driver på dem. Ej, nej. Så driver jeg den direkte ud af banen. Giver ham en besiddelse mere. Måske er det dummeste jeg kan gøre. Han vil ind. Jeg blokker. Og han er væk. Nej, det var en fejl på ham. Satans, jeg fejlede ham. Ah, det er godt spillet. Satans, man. Jeg troede faktisk LeBron han blokkede ham. Det gjorde han så nok også. Men han fejlede ham samtidig. In the process. Nash. Det er en åben træer. Det er en åben træer. Altså dæk mig nu. Du kan ikke lade Nash stå derude. Jeg gør det til dig. Altså jeg gør det på dig. Ved dig. Every single time. Hvis du vil lade mig stå derude. Nash er hot nu. Det er en god moves med Kyrie Irving. Nice turnaround. Jeg blokker den engang der. Jeg troede faktisk signature Kyrie Irving. Der bliver jeg godt nok lige rykket rundt i manation. Hvad så, Nash? Yeah. Hvorfor ikke? Vi mangler bare 2 point. Hvorfor ikke bare tage 2 point? The King James med nogle easy points. Næste win, så får vi Triple Threat Award. Dope. Og man kan køre videre. Ej, nej. Nej, okay. Dominic Wilkins, slap nu af. Okay, here we go again. What's up with it, Steve Nash? Igen. Altså, starter hvor jeg sluttede. What you doing? Jeg smadrede de her CPU'er her. Jeg troede faktisk, det var vaskeægte spillere. Det fandt jeg ud af, det var det ikke. Block! Gør noget, Nash! Tak. Okay. Jeg troede, Nash han kunne gøre noget. Han er lidt for lille til at... Lock derinde. Okay, hvad så? Jason Kidd. Vil putte lige the most på dig. Hvad så, Jason Kidd? Hvad så? Jamen, så skyder der bare i ansigtet. Det håber du fatter. Nash, han er red hot. From 3. God damn it.
Block! Okay, der bliver ikke blokket noget som helst der, det kan jeg da godt se. Der bliver blokket nothing. Vi kører lige herhen, og så siger der bare lige tak for træeren. Ikke helt. Jeg sagde tak for den godt nok, men jeg fik den ikke. Der fik vi et steal. Der er vi tæt på. Anyways, de får lidt fast break på os der. Lidt for usøgt spil af Johnny T. Jesus. Så 6-6. Here we go. It's the 6-6. LeBron? Yes. Another 3. Another 1. Another 1. Vi ser, hvordan jeg kører ham rundt i manation. Stupid ass. CPU. Ah! The steal. Ah, okay. Hvad så? Kid. Vil du se mig bare... Okay, never mind yet. Jeg var så fokuseret på at stjæle den, når han spillede den, at jeg ikke rigtig havde ham dækket. Tæt kamp. Steal. Nas. Nas? Nas prøver jeg godt nok at sige, men man kan også godt kalde ham Nas. Ja. Yeah. Ja. Yeah. God damn it. This is not... Ej, okay. Ham der Jason Kidd. Altså, han er hurtig. Han er hurtig op på fastbreaket. Bliver det her mit første defeat? Bliver det her mit første defeat? LeBron. Fader. Lækkert. 2 point. Og vi er back in the lead. Yeah, boy. Yeah, boy! Okay, Kidd, han er igen forbi os. Ui, vi får blokket ham den her gang. Den her gang, der er altså bare 9 og mere, der lige så. Og Nash, han skal bare drive 100. Yes. Nice. 13-10. 13-10. Gør det grumme ved dem. Gør det grumme ved dem. Hvad så, Kidd? Den her gang får du ikke lov til at drive til kurven, tror jeg. Det gør du. Ikke. No. Nash, han er red hot over Kareem Abdul-Jabbar. Han er ikke god til spilninger. Vi pumper den. Prøver at få ham til at hoppe. Lykkes ikke rigtigt, men vi driver den bare. Easy peasy, Nash. Vi får satan, Nash. Han splitter folk, ja. Altså, vi snakker... vi snakker... Ikke tilstedeværende diff. Oh, det er en god spilning. Lækkert. Og den skulle jeg måske have hoppet på den der, i stedet for bare at stå og kig. Okay. Nash, do you want a three ball? Ej, den er dyb, den der. Hold nu kæft, man. Vi får... Helvede. Steal? Ikke helt. Kareem, han blokker ham der, hvis han kommer ind. Han kommer ind og hils. Nå, okay. Kareem, du skal... Okay, helt sikkert. Jeg tror vi byttede, men det er nok... Det er nok bare mig, der er fat svag. Nash, han går herop, så tager han træeren. Iskop. Han kan ikke miss. Altså, jeg ved ikke, om der er nogen af der har lagt mærke til det, men Nash, han kan ikke miss. Det er faktisk umuligt for ham at miss. Sådan der. Ikke dumt. Nash, kør bare derudad. Jamen, der er et eller andet lækkert i den. Oh my Jesus Christ. Der er noget sindssygt i den her pack. Jeg ved det bare. Okay, det var der faktisk. 97 Blake Griffin. Og det er sådan en free agent, så ham kan man kun bruge i et vist antal kampe, ikke? Lidt ærgerligt. Tusind tak, fordi I har set den her video, boys and girls. Jeg sætter virkelig pris på det. Vi ses i den næste. Da, dab. Og kom til, hvis I har lyst. Farvel. Oh, oh.